point, they can't take care of them, they're too similar. Yeah, it's a bad idea. I don't have power. Milhavn. Kalbeklippen, den er lige bag skiltet. Kalbe har vi dernede. Og så skal vi ind i... Vi skal ind i Salongdalen. Op af Kolderate. Den kan I se der i baggrunden, den stribe, der går ind på bjerget. Så vi har lidt på menuen endnu. Ja, ja. Der skal være sådan en hovedtema i, så ved vi jo, hvorfor vi cykler, de er så godt dumme. Sæt med de gister. Dumme? Ja, dumme. Men nu skal vi så være lige så dumme, når vi kører op ad den. Det er rart. Det er rart. Det er rart. Det er rart.